Afbrænding, fræsning, slåning. Heden er en tilstand, et stadie. Et kunstigt fastholdt udviklingstrin. På vej fra nøgen, udpint jord til skov. Heden findes kun, hvis den passes og plejes. Hvis den afbrændes, fræses og spises. Uden dyr og mennesker, ingen hede. Mennesker skaber naturen. Hede Danmark laver skove, grønne områder, søer, nye anlæg, vandløb og levende hegn. Hede Danmark er ejet af Hedeselskabet. Enrico Dalgas grundlagde foreningen Hedeselskabet. Han sagde, heden er et af de tristeste steder på denne jord. Det var i 1866. Efter Danmarks nederlag i krigen mod Østrig og Preussen i 1864, hvor Danmark afgav en tredjedel af sit daværende areal, sagde digteren H.P. Holst, hvad udad tabes, skal indad vindes. I dag er Hedeselskabet en erhvervsdrivende fond. I Viborg ligger Kongens Hus Mindepark til minde om hedens opdyrkere. Mindeparken består af 1200 hektar hede. Et museum for heden. Jeg er træt i mine ben. Jeg mør i mine lynglemmer. Det havler. Jeg fryser. Jeg går.